Hej og velkommen til Ung Koldings podcasthold. Jeg hedder Aske, og jeg kommer til at undervise i podcast. Podcast, der kan du få lov til at lave din helt egen historie og fortælle den til dem, du har lyst til. På podcastholdet, der laver vi fortællinger, og det er nogle lydfortællinger, som kan tage hele vejen op til en time faktisk. Og det kan være alt fra, hvor vi tager ud og interviewer folk, eller hvor det er, vi undersøger ting på internettet, finder noget, vi rigtig gerne vil snakke om og fortælle til andre mennesker. Typisk, så er man flere, der laver en podcast, så kan man sidde og snakke sammen. Det er altså en fællesskabelig ting, som er virkelig sjov at gøre sammen. Der er altså ikke nogen krav til, om man skal kunne noget, om man kan finde ud af mikrofoner eller højtaler eller alt det der. Alt det, det bliver der undervist i, og vi kommer også til at kigge på programmer, som kan hjælpe en med at lave en podcast. Det er altså derfor, at hvis man skal være med til det, så kan man komme i gang hurtigst muligt, og man får alle færdighederne her for at lave en professionel produceret podcast. Og det er selvfølgelig også mega sjovt. Så hvis det lyder som noget for dig, så gå ind på ungkolding.dk og tilmeld dig podcastholdet. Ja, vi ses!